Starten er gået til aftens 10. løb. Vi så problemer bagude for nummer 8, Cindy Skovsende, der kastede sig i galop direkte. Til føring er gået nummer 1, Regitze Star. Et Regitze Star i føring fulgt af nummer 2, Rex Hellebjerg, udvendigt nummer 3, Lady Boss. Så følger en af banen nummer 7, Prince Snapshot, galop i første sving for 4, Plastic Surgery. Derefter på 5. plads har vi nummer 9, Spotlight Quick. Men Pauli Andersen han har føringen med nummer 1, Regitze Star. Nærmest på løbets anden plads har vi nummer 2, Rex Hellebjerg, som nu ned ad første langside angriber den førende Regitze Star. Og der Rex Hellebjerg der er op for at presse de første 500 meter afviklet efter 22.3. 2 Rex Hellebjerg fuldt af nummer 1, Regitze Star hen imod den næste sving. Tempoet blev sat i vejret af Rex Hellebjerg over 2 til. Anden plads til et Regitze Star, så er der afstand lidt på 3. plads i inderbanen 7 Prince Snapshot. Galop udvendigt for nummer 3 Lady Boss, 4. plads til nummer 9 Spotlight Quick. Igen længderne til de næste bagude i feltet. Anders Pedersen har kommandoen i øjeblikket med nummer 2 Rex Hellebjerg. Nede som 5. på vej ud i anden spor ser vi nummer 6 Robin Faust. Eller Robin Faust. Deltagerne nærmer sig de første 1000 meter. Det er Rex Hellebjerg, der er i fronten og bestemmer til tempoet til 21,1 den første kilometer. En ganske flot udseende 2 Rex Hellebjerg ude på den sidste kilometer. Fuldt af nummer 1 Regitze Star, 7 Prince Snapshot, 9 Spotlight Quick. Angreb i anden spor kommer der fra 11 Pil Stensgaard. Pil Stensgaard har med sig ude i anden spor, fik også ud foran sig Spotlight Quick. Benjamin Lassen kører frem med Spotlight Quick og går frem mod de førende. Danner en ryg til nummer 11 Pil Stensgaard. Også nummer 10 Cash Only er ved at finde op i gear. Tredje par udvendig galop så vi for Rikke Gardenia bagud, så presser Spotlight Quick på Rex Hellebjerg. 2 Rex Hellebjerg udvendigt, nummer 9 Spotlight Quick er ved at tiltvinge sig at overtage ned ad bagsiden. Nummer 9 Spotlight Quick overrasker 2 Rex Hellebjerg i føringen, men 2 Rex Hellebjerg ser ikke ud til at være væk endnu. Derefter afstand til nummer 11 Pil Stensgaard, der går pænt Prince Snapshot ud i tredje spor, så angriber Rex Hellebjerg på 9 den førende nummer 9 Spotlight Quick. Der ser ud som om, at der er 2 heste i afgørelsen. Bo Vestergaard kører afventende med Cash Only, galop indvendigt for Regitze Star, galop for Cash Only. Og så er der 2 heste tilbage, der kan vinde løbet i inderbanen nummer 9 Spotlight Quick og udvendigt nummer 2 Rex Hellebjerg. Nummer 9 Spotlight Quick op igennem opløbet, fortsat med en længdes penge, men Rex Hellebjerg angriber nu den førende Spotlight Quick. 2 Rex Hellebjerg op på ydersiden og vel også på vej forbi. Anders Pedersen har vundet den lave klasse 2 gange i dag med den her vinder, den hedder Rex Hellebjerg, og den vinder foran Spotlight Quick. Kamp om 3. plads mellem Prince Snapshot og indvendige staldkammeraten Pil Stensgaard.